ved at egentlig lave den her meget efterspurgte og længe ventede makeup-samling. Det er nok været den mest efterspurgte video på kanalen i hvert fald. Julie har allerede lavet sin makeup-samling, og den vil jeg selvfølgelig linke ned i beskrivelsesboksen. Den kan I selvfølgelig gå ind og tjekke ud, hvis I ikke allerede har gjort det i forvejen. Jeg vil bare lige lave en lille intro til den her makeup-samling, fordi at jeg har nemlig valgt at sætte sådan en voiceover på, fordi jeg synes, det går lidt hurtigere, og det er ikke så kedeligt at kigge på. Der er nogle makeup-samlinger, jeg godt gider at kigge på, men der er også bare nogle, hvor jeg tænker, dem gider jeg ikke trykke ind på, for jeg kan bare se, at de var 20 minutter, og der mister jeg allerede lysten. Så hvis der er nogen af jer, der også har det sådan, så tænker jeg, så vil jeg ligesom skåne jer for det. Så det ikke skulle være sådan på vores kanal. Men Julie, hun har lavet den, hvor hun snakker igennem det, så hvis der ikke godt kan lide den slags makeup-samling, så er der også den på kanalen. Men jeg har i hvert fald bare valgt at gøre det på den her måde med min makeup-samling, så det håber jeg selvfølgelig, at I vil synes godt om. Og i de her videoer, så skal man altså lave en disclaimer desværre, men det er simpelthen ikke for at blære mig den her makeup-samling, men I skal gå ind på alle vores Instagram-billeder og vores beskeder og så videre, så vil I næsten kun se makeup-samlinger her på tiden og roomtour og sådan noget. Det skal nok også komme på et tidspunkt. Men det er altså virkelig en efterspurgt video, og det tror jeg ligesom det er hos alle YouTubere, så det er egentlig grunden til, at jeg laver den. Fordi at jeg føler ikke rigtigt, at jeg har behov for at prale noget af det, fordi jeg vil ikke sige, at jeg har lidt makeup, fordi at der var på et tidspunkt, hvor jeg virkelig collectede sådan virkelig meget makeup, og det gør jeg selvfølgelig stadig, men ikke i sådan høj grad, for nu går jeg mere sådan op i tøjet. Og jeg er faktisk heller ikke rigtig tilfreds med, hvordan min makeup ligger i skufferne, men jeg ved ikke rigtig, hvad jeg ellers skal købe lige nu og have min makeup i, så det er egentlig sådan, som det ser ud nu, og man kan jo altid finde på at lave det om, men altså det kan jeg jo blive ved med at sige, og det har jeg også blevet ved med at sige. Men nu får jeg så bare, hvordan det er nu, og så på et andet tidspunkt vil det selvfølgelig blive opdateret, og så vil der komme en ny makeup-samling. Så håber jeg kan lide videoen, og så ses vi selvfølgelig i vores næste. Hej hej! Så hvis vi starter med mit bord og min reol, så er mit bord fra IKEA. Navnet vil selvfølgelig stå nede i hjørnet på den. Ved siden af har jeg min kommode, den er også fra IKEA. Og mit spejl og min lys er også fra IKEA. Så oven på mit bord til at starte med, der har jeg de her sådan soft tissue stopper. De er bare købt i normal. Den bruger jeg egentlig bare til at fjerne makeup fra mine hænder og sådan noget. Og mit spejl, det ved jeg desværre ikke hvorfra, men jeg kan forestille mig, at det er fra Matas eller sådan noget. Min glas, de er fra Bane. Ikke de mega fancy, men altså ja. Og min børster, det er egentlig bare lidt forskelligt. Real Techniques, MAC, Fake MAC og Neaten Shore og lidt af hver. Dem gad jeg ikke rigtig gå igennem. Så må I efterspørge en børstesamling eller sådan noget, fordi at ja, ellers ville det tage alt for lang tid at vise. Og så her ved siden af, så har jeg så også bare nogle vendpinde. Nede i den her skuffe, som ligesom er i bordet, der har jeg sådan meget sådan øjne relaterede ting. Og i den første sådan boks, der er der sådan single øjenskygger og nogle meget små paletter, hvor der sådan højst sådan tre farver i eller sådan noget. Hvis vi så går over i den anden boks, der har jeg så nogle sådan små ting her på Benefit. Jeg fik sådan en kalender, hvor der er sådan nogle små blushes sådan i sådan, hvad kan man kalde det, i en flydende form, og så er der også lige en highlighter. Lige nedenunder, der er der så alle mine øjenskyggeprimers, hvor jeg har en fra Urban Decay, jeg har nogle fra Elf, fra Essence, fra Benefit og en fra Too Faced. Hernede i hjørnet, der har vi så nogle to pigmenter, et fra MAC og altså et jeg selv har lavet, jeg ved ikke lige, det, ja, det bruger jeg ikke rigtigt. Og så er der et fra Gush ved siden af, og så to ødelagte MAC-øjenskygger. I den her sådan smalle del af boksen, der har jeg så mine øjenbrynsting. Jeg har både øjenbrynsblyanter, og jeg har de her øjenbrynsgel. Og så her ved siden af, der har jeg så mine paint pots og mine color tattoos fra Maybelline, så altså creme øjenskygger. Hvis vi så går i den sidste boks, der er der egentlig bare sådan nogle makeup-relaterede sådan hjælpeting-agtige noget. Der er blandt andet pincetter og øjenvipbukker, og så er der den her mixing gel for Kiko, og de her låg til nogle Kiko-øjenskygger, og så bare nogle små spejle og mine eyeliner, blyantspidser-agtige. Og så nede i den her lille kurv her, der har jeg sådan nogle grimme svampe, jeg aldrig bruger, og så har jeg sådan to børster, jeg bruger, og så min Real Techniques svamp, som jeg selvfølgelig også bruger. Så har jeg to kabuki-børster fra Neaten Shore, og en lille svamp fra Normal og en Vichy-vand. Og inderst, der er der så bare nogle vatpinde. Hvis vi så kigger op på den her Alex-kommode, som den hedder, der er der egentlig bare mit smykketræ og nogle parfumer, og så har jeg så også bare lige en creme fra Matas. Og i den øverste skuffe, der er der egentlig bare alle mulige hårde ting, som er mega rodet, så det vil jeg ikke gå igennem, da det jo heller ikke er makeup. I anden skuffe er der bare sådan produkter, jeg har brugt op og sådan noget, som jeg skal have filmet en video om. Og i tredje skuffe begynder makeupen så, hvor jeg har mine læreprodukter. I den første, der er der egentlig bare nogle læreprodukter, lidt fra Nivea, Raspag og de her lipsmakers og sådan. Og i anden boks, der er der så min læbestifter, og der er noget fra MAC, Rimmel,
Benefit, og så er der også, nogle lip liner og sådan noget fra Frontcover. Der er sådan lidt af hvert. Og så i den allersidste boks her til højre, der kan I så også se mine lipglosses, hvor jeg også har nogle fra Benefit, og jeg har noget fra Nivea Sure og noget Elizabeth Arden. Og så har jeg alle mulige random mærker og sådan nogle lipgloss paletter, som jeg sådan aldrig rigtig bruger, men jeg har dem alligevel bare. I næste skuffe har jeg sådan danseagtige ting. Jeg har noget glimmer og sådan lidt af hvert. Jeg bruger faktisk ikke rigtig så meget af det her, men så er der så alle mine øjenvipper, som jeg har sådan lige på tiden. Og der er en del fra Primark her, de er faktisk rigtig gode og virkelig billige. Her viser jeg lige sådan lidt af mit udvalg, og så er der noget her, sådan nogle lidt overdrevet øjenvipper, som jeg egentlig aldrig rigtig bruger, men ja, det var min mor, der engang købte dem til mig. Så har jeg så min duolim her, og så har jeg egentlig julislim, og så har jeg sådan alle de øjenvipper, jeg har brugt, som egentlig godt kan bruges flere gange. Jeg får bare altid taget sammen til at gøre det, og så har jeg noget kropslim til dans, og nogle små glimmer, du lutter til håret. I næste skuffe, der har jeg så alle mine sådan store paletter. Jeg har den her fra Kiko. Så har jeg en fra Hot Makeup, som er rimelig sådan grim lige nu, men jeg kan simpelthen ikke gøre den rent. Og så er der så min store Sephora-palette, som I har set rigtig mange gange her på kanalen. Og det er egentlig bare den med alle de her farver i. Og så har jeg så også min Etsumi-palette med alle de her meget naturlige farver i, som også er vildt god. Og så ved siden af, så har jeg så min Etsumi-palette med blush i. Så har jeg min frontcover-palette, hvor nogle af tingene er taget ud, fordi det er sådan noget, man godt kan tage ud. Det kommer bare ikke med i resten af tingene. En beautybook for Elf. En Gush-palette med en masse farver i. Og så har jeg sådan en fake MAC-palette, Julie engang købte med hjem fra Kina af til mig. Og så har jeg så min lille MAC-palette, jeg selv har samlet. Og så en Sephora-palette, der hører til den store. Og min Bobbi Brown-palette, som jeg også er super glad for. Og min Too Faced lille palette. Min NAC 2-palette. Og ja, så er der så min concealer her ved siden af, men den fik jeg desværre ikke filmet, så det må jeg meget undskylde. I næste skuffe, som også er den sidste, der har jeg egentlig alle mine ansigtsprodukter. Her viser jeg lidt af mine pudre. Så er der noget highlighter fra Brown, MAC og ja, sådan lidt af hvert Benefit og sådan noget. Men I kan hurtigt se det her, sådan så I ligesom kan få et lidt overblik over det. Men der er egentlig bare highlighter, blush, bronzer og pudre. Og så er der så også til sidst nogle blushes i sådan en flydende form, som er fra Benefit og en fra Too True, og så er der også en creme blush. Til sidst så er der så min foundations. Jeg har nogle fra MAC, en BB cream fra Garnier og en foundation fra L'Oreal. Og så er der så også noget fra Rimmel, nogle foundations. Og så er der så sidst en BB cream, som er fra, jeg tror det er, ja, den er fra The Body Shop. Så ved siden af, der har jeg min primers, jeg har noget fra Benefit, Too Faced, så har jeg mine sådan tre professionals, to sådan små, og så har jeg så selvfølgelig også mine store, som er ved at være brugt op, hvilket er virkelig sørgeligt, men ja, jeg skal have købt en ny. Og så er der så en til fra Benefit og en fra Maybelline. Til sidst så har jeg så alle mine eyeliner og mascara. Her kan I se sådan lidt hurtigt, hvilke ting jeg har. Jeg har min mascara her i den første boks, både nogle prøver og ja, i full size, og så ved siden af, jeg har sådan nogle creme, stik, øjenskygger-agtige. Så har jeg så ved siden af sådan noget, hvide eyeliner og nogle hudfarvede eyeliner. Noget flydende, creme, øjenskygger-agtige noget og noget glimmer. Så har jeg mine gel eyeliner på sådan en tusch-agtig form. Og så har jeg faste sorte eyeliner og en flydende eyeliner og en flydende glimmer eyeliner og nogle tusch-eyeliner og så lidt random eyeliner til sidst. Under bordet her kan I se min beautybox, som er fra Jillian Jones, og ja, så egentlig bare min stol og mit skraldespand, som jeg ikke rigtig ved, hvor er fra. Så til sidst, så kan I så se her mine lamper, som er fra IKEA, lidt tættere på, og igen lige min skuffe eller reol fra IKEA.